Det er i dag den 29. januar 2014. Og vi skal se, hvordan utæthederne de stadig forårsager en kuldeplage her i lejligheden på Strandvejen 153. Alle vinduer er hermetisk lukket. Der er ingen bevægelse i rummet. Der er dobbelthasper på overalt. Ventilationsfidusen er lukket. Det er ikke fordi, der er synderligt meget vind ude. Men vi kan se lysen her. Det er en dag, hvor varmeapparatet står på fuld damp. Og vi kan se her, temperaturen her, den er stået op ad væggen herovre i ro og mag. Og den siger cirka 16 til 17 grader. Og man kan mærke trækken inde langs væggen. Det er ikke til at sige, hvor den kommer fra. Vi kan se her, med hensyn til at datofixere, tusindvis demonstreret mod dongsalg, og Cornelius kommer tilbage til FC København.